til den her video. I ved godt, når I har et lys, og I har tændt det med en lighter, så kan det være, at I tænder og gør sådan noget. Altså at slukke det. Men så kan I bare bruge sin ballon op. Og I skal selvfølgelig bruge en lighter og et lys, hvis I skal bruge det. Så tænker I bare forsigtigt over. Og så siger I bare, så er lyset slukket. Det var det for den her video. Og vi ses i næste video.